Lige han løber ind i det. Åh, hvor er han sød. Nå. Han var så. Nej. Nu kommer. Der var godt. Det var sgu mærkeligt. Ja. Du kan ikke finde den der ben der. Den ligger bare lige der. Se bare, så den er lige der. Bare så. Se, den er lige der. Bare så, se lige der. Ja, yeah, der var han. Er du færdig nu? Det var godt.